Så prøver vi. Jeg tænker, at vi prøver at se, hvor billigt man kunne lave et Flicker Strike build. Så jeg har taget 2 divines ud til at sætte alle de her ting op med. Alle trades, jeg laver, vil jeg vedhæfte ved. Nogle af itemsene har jeg bare fundet fra mig selv af. For eksempel den quarterstaff her. Lige for at vise, at det ikke er noget vanvittigt dyrt. Kan du få til 10 kaos. Og ellers så kan man rette lidt dem her. 114 er ikke nødvendigt. 100. Der er et trade link derinde til det hele, så der kan man finde det inde. Så der er masser til ingen penge. Alright, lad os starte med body armor. Jeg tænker at lave en CI-version. I min optik så er den bedste version, det er, hvor man har en hybrid body armor med evasion og energy shield. Men de koster selvfølgelig derefter. Selvfølgelig heller ikke lige op i den kaliber, men man kan godt få nogen til okay penge. Alt efter ens budget. Så kan man skrue for det. Men nu prøver vi lige at lave en billig udgave her med i en CI-version. Og her har jeg lavet en spænding på en body armor. Minimum 850 energy shield. Minimum 40 resistances. Jeg har faktisk fundet en et sted, jeg tænkte kunne være aktuel. Trykker lige sådan der. Den der. Yes. Så er det spændende, om han vil sælge den. Det er han heldigvis gerne. Og den ene er væk dernede fra. Yes. Så fik vi en body armor. Og så kan vi lige gøre sådan her. Godt. Jamen lad os lige få sat nogle point først og fremmest. For ellers kommer jeg ikke til at nok attributes til at noget som helst på. Det der er vigtigt i build her, det er at på ens Flicker Strike, at man opnår 100% crit chance. For ellers så kommer det ikke til at fungere overhovedet. Jeg deler også POB'en på det her bagefter, eller smider det ind på Mobility eller Max Rule eller whatever. Og det går nok lækker. Jeg skal ikke have lov til at sætte point. De har været ultra vigtige, når man kører, specielt når man kører Energy Shield, ren Energy Shield og CI. Simpelthen fordi, at hvis ikke du har dem her, så når man løber rundt og bliver angrebet med monsteren, så oplever man hele tiden bliver sådan slået tilbage og nærmest ikke kan få lov til at slå. De giver simpelthen bare stun og ailment threshold, baseret på, hvor meget Energy Shield man har. Jeg sætter pointene alt baseret på, at man er level 84-85. Det er der man kan bruge level 19 skill gems. Og level 18 kan man bruge for 78 af, så det er bare point fra, kan man sige. Nå, hvordan ser det med den her? 136, 157, vil det være der? Der.
Så. Fedt, der skal noget. Så langt, så godt. Nå, hvad er det næste, vi kan tage? Lad os tage en af ringene. For at billedet kan løbe rundt, så skal man have en onset ring. Onset ring, det gør sådan, at du kan have en ekstra skill. Og der vil man gerne have noget flad damage på af en anden slags, som ikke er physical, vel og mærket. Prøv at se, hvad vi kan få. Billige penge her. Så det er billigere at i stedet for at købe always, selvom det kan være bedre nogle gange, og så bare købe det som resistance. Det var så for mig. Den er meget lækker, den der. Hvis han svarer, det er mærket. Gjorde han så med? Folk, de skulle vågne i dag. Så. Fik vi den på, og et ekstra skillslot. Så kan vi... Hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Lad os tage en hjelm. Så har vi her. Og på hjelmen, der vil vi bare have Energy Shield og vigtigst af alt Critical Hit Chance. Så siger vi 0 og 0 og minimum 25. Så kan vi måske tage noget Fire, Gold, Lightning, Intelligence, Dexterity, det er vist det eneste, der kan være på. Og Energy skal vi prøve at se, hvad vi kan få. Skal vi bare tage en de her ture? Ja. Så prøv at se mig selv og ham der. Han kan godt nok være selv på dag. Der er også gevinst ved en af dem. Og jeg ved ikke, hvad han skal have. Lad os se. Skal en kaos. Super. Har vi stadigvæk.
Jeg får det lækker. Det er nok forfærdeligt. Godt, så fik vi en hjelm. Kan vi lige give noget quality her? Sådan der. Alrighty. Hvad skal vi gå med? Hvordan ser vores resistance ud? De ser gode ud lige nu, hva'? Så kan det være, at vi skulle tage et bælte måske. Eller nogle sko. Det tror jeg, det er godt bud. Så kan vi lige smide den her ind. Format. No. Yes. Boots. Og der skal dele med movement speed på. I hvert fald 30. 35 er nok for dyrt. Ja, til at starte med. Og så skal vi have noget resistant. Bare god lightning. Prøv at se om vi kan være heldige med nogle double corrupted nogen her. Eller corrupted med, det jeg mener det er double res. Men folk de være for meget for dem? Nej, det vil de ikke. Det var da fint. Hvad kan vi få her? Altså også vi gerne vil have en masse energy shield, så bliver de sikkert monsterdyre. Det var ikke så slemt. Vi har ikke så meget brug for lightning resistance. Cold. Ja, det kan være. Gør vi. Der var ikke meget liv frem. Ja, så bliver de sgu for dyre. Og sæt, nu de gør sådan her. Så trykker der. For søren. Svarer han lige der. Yes. Det var 20 exalted. Yes. Sådan der. Nu må det i hvert fald have rigelig lightning, det har vi også. Godt. Hvad skal vi tage? Måske vi skulle tage et bælte med en ordentlig røvfuld fire resistance. Boots. 20 exalted. Sådan her. Så vi kan være heldige at finde et Dark Corrupted med det her. Lad os prøve at se på det. Og vi skal have Fire Res. Hvad kunne vi ellers godt tænke os? Strength måske? 5. Mana. Lad os prøve at se, hvordan det hjælper os, det der.
cold. Vi mangler stadig en ring og ring. Det er længe fint. Det er længe fint. Vi fjerner den der. Kunne det så ikke blive billigere? Nej. Omvendt måske. Ja, tager den der. Det var sådan 3 stykker der. Yes. Så. Så kun en der vejen tilbage. Ja. Og så skal vi have fået handsker. Amulet. En ring mere. Og hvordan ser resistances ud efterhånden? De ser faktisk okay ud. Nu lige kigge på de her to her. For man kan smide Iron Runes i for at få mere resistance. Eller undskyld, mere initialt. Og der hvor det vil give mest mening. Hvis I ser ned på dem her, så kan I se ned under movement speed, der står der 125% increased energy shield. Det vil sige, den baseværdi de har, jeg tror den ligger på 80, der er så 125% ekstra der. Det giver så 203. Udregningen er ikke korrekt, men det er bare lige for at stille det op. Heroppe, der kan I se, der har den det der hedder plus 59. Det vil sige, basetal er meget højere, men den er ikke så meget increased. Det vil sige, en Iron Rune op i den her, den vil give 25% mere increased, altså i procent, men den har en høj baseværdi. Det vil sige, der vil komme sindssygt meget indie ud af det. Så den her, den vil ingenting få ud af det. Vi kan prøve at se her. Den har 203. Nu stiger den til 225. Den her, den har 225. Nu stiger den til 266. Så man skal holde øje med, altså, fordi nu vil jeg jo gerne have noget resistance i, men hvad for en af dem her skulle jeg smide resistance i? Og der er det klart, at den her har en høj baseværdi, fordi den har et høj plus to maximum energy shield, og den her har ren increased, fordi 25% ekstra increased oven i 125, det giver jo ikke 25% ekstra. Men heroppe, der giver det meget mere, fordi der har en høj base, både hvad kan man sige, grundværdi eller baseværdi, og den har ikke særlig meget increased. Så hernede, der vil jeg smide resistance i, her vil jeg smide Iron Rune i. Det er også noget, man lige skal huske at tænke over. Og så vidt muligt, så skal man aldrig nogensinde smide resistance runer i sin body armor. Der skal altid Iron Runes i, medmindre man på ingen måde kan løse sit resistance problem. Fordi det er den største kilde til evasion, armor, energy shield overhovedet. Og hvad vil vi gerne have? Vi vil gerne have noget ild. Vi gør sådan der. Så ser det da lidt pænere ud, kan man sige. Så kunne det være, at vi skulle prøve at kigge på nogle handsker. Det man gerne vil have i det her billede, så vidt muligt, det er så mange levels to melee skills. Og levels to melee skills kan komme i amuletter, det kan komme på handsker, og på ens våben. Attack speed er ligegyldigt. Mere eller mindre. Det er fint, hvis det er der, men det er ikke noget, man skal gå efter. Jeg vil gerne have resistance. Fire eller cold. Og så skal vi nok også begynde at overveje nogle af dem her. For dem skal man bruge en del af attributes. Hold da, vi har for meget intelligens der. Og se hvad sådan et par banditter de koster. Og hvis vi nu gerne vil have energy shield, lad os bare sige 60. Og vi har ikke fået vores resistance med. Lad os lige prøve at se, hvor meget det ødelægger det. Jamen, er det ikke bare sådan på stykke, sådan sæt der?
Nette sum af 10 exalted, som jeg ikke har lige nu. Det bliver lidt sådan det der. Mister vi på. Ja, det må blive sådan der. Vi lige fylde inventoryen op. Lige sørge for plads til de handsker der. Ja, det kan vi ikke gøre lige nu. Nå, så må vi lige smide 40 over her. Så han svarer. Jeg behøver ikke tænke så meget resistance. Vi kan godt få noget i en ring. Til fire. Så er det ved at være deroppe af. Men cold sådan set også gør det, så vi kan de gold. Og så er meget ansvar. Der skal man lige være lidt opmærksom på, at de er så oppe i, jeg tror, de er oppe i 90 exalted. Flad damage kan også være godt at have, men det kan også godt være lidt dyrt nogle gange at få. Hvad for sat? Skete der noget? En eller anden. Du vil jo 3 kaos. Det har vi ikke. Det kan vi lave. Solid. 3. Så. Vil det være der? Så mangler vi en ring mere og et amulet for vores resterende. Og vi skal også have fundet nogle duels at smide i. Vi kan sådan set lige smide det her i. Man skal bruge et rattling scepter og det her skjold her til når man skal fight bosser, hvor der ikke lige er mulighed for at dræbe jeg kan sige trash mobs, almindelige mobs. Og det er den eneste måde, man genererer de her power charges på. Det eneste, man sådan set behøver, det er bare 35% increase spirit. De koster, ja, ikke så lidt, sådan en. Så det er ikke fordi, det koster noget. Den her koster, lad os se. Ja, jeg tror godt, man kan heldig få den for en kaos 10 exalted. Måske. En kaos, det kan godt lade sig gøre, den giver lidt på, når vi mangler strings. Det må vi lige finde senere. Rattling scepter. Ja, det er ikke sådan. Bootes. Lad os se, hvordan vores attribute ser ud. Vi mangler godt nok noget dexterity. Vi mangler ikke så meget intelligence der. Det var jeg lige skulle rykke lidt rundt på det.
kan vi se mig forstærken på. Det var da lækkert. Jeg skal lige medregne den i budgettet her. Den der kunne godt blive solgt. Det er ikke en, der er lagt i 28 dage. Jeg har lavet et trade link. Jeg tror også, jeg har lagt den her et eller andet sted. Det har jeg ikke. Det skal jeg lige gjort. På QuarterSafe. Yes. QuarterStaff. I forhold til QuarterStaff. Når man, hvis man gerne vil ud og kigge på en, der er bedre end det her budgetvenlige build. Så det man skal, det er level to melee skills. Minimum 110 det her. Og i hvert fald 200 her. 150 måske. Det gør det. Critical hit chance. Ultra vigtig også. Men prisen er også derefter, når man kommer deroppe af. Det er den. Det bedste man kan få, det er dem her, for de er rigtig høj. De har kun elemental damage, og det er det eneste, som ligger rigtig benefit af. Specifikt fordi man har den her linje her, som increaser damage fuldstændig vanvittigt, men giver dem monsterdyr. Man kan selvfølgelig rode lidt med critical hit chance. Nogle gange er være heldig at få noget, der er lidt billigere. Men de er dyre af pommeren til. Kommer nogle lidt mere prisvenlige nogen. Men ja, det kan man altid rode med. Nu går vi bare lige ud fra et billigt build her. Hvad skulle vi finde egentlig? Det var en ring, vi skulle finde. Og jeg tror faktisk, vi er okay dækket med attributes. Ja, så vi skal egentlig bare måske finde lidt damage. Som i flad damage. Fire, gold, lightning. Oh. Og lidt attributes. Måske noget resistance. Så vi slipper for at skulle finde noget i formuletten overhovedet, der resistance, så bare kan gå ren defense eller offense. Det bliver dyrt lige pludselig. Lad os prøve at se her. Ja, det var bedre. Car speed, det skal vi ikke have. Det skal vi ikke have. Det koster måske lidt sådan. Hvad for resistance mangler vi mest i? Det er fire. Vi vil gerne have noget fire. Ja, det må... Lad os tage den der. Okay, nu må jeg lige konvertere det der currency bagefter. Mangler at tage dem der ud. Nej, broken instance.
Han kan lige få lov at køre hans map. Nå, okay, han kom der. Sindssygt. Han leder efter stashen. 100%. Sådan der. Yes. Godt, så fik vi sgu en ring på. Ej, vi har købt det forkerte resistance. Skal I se det? Vi har fået lightning resist. Ej, det var den rigtige ring, han har givet os. Eller har vi bare kigget forkert? Ja, fandme kigget forkert. Nå. Jamen, så skal vi have fundet en masse lightning resistance. Eller fire resistance. Ja. Det er straks færre. Det er faktisk virkelig meget lightning resistance. De her ring, de har da ikke opgraderet, var. Der er ingen quality på. Nå, hvor fanden finder vi de alt det fire resistance? Nu har vi ofret noget energy shield her. Det er godt nok lidt sørgeligt. Mister ikke så meget. Det er igen det der, som jeg talte om. Den har ren increase. Der er ikke noget flad energy shield, ligesom der er på den her. Plus 59 to maximum energy shield. Det er bare ren increase, så det er ikke særlig meget mellem ekstra. Så det er okay. 46, så det siger, vi mangler noget, der ligner 4, 5, 6, 7, 29 må det blive, sådan rundt regnet. Det er lidt ærgerligt, at vi skal til at finde en amulet, faktisk. Det tror jeg ikke rigtigt, vi kan gøre noget ved. Vi har fundet energy shield på vores fejl, men ja. Det skulle selvfølgelig være fire resistance. Nå, det er hvad det er. Så mangler vi lige få konverteret de der 5 kaos, vi lige brugte. Sådan der. Så skal vi lige smide dem tilbage. Godt. Nå. En helt anden ting, jeg lige må tænke på. Nok spirit. Yes. Så skal vi bruge 210 spirit for billedet. Og det er derfor, at de andre skal minimum have, jeg tror det er 870. Og hvis man kører energy shield evasion, så skal de have 1150 evasion og 440 energy shield. For ellers så er der ikke nok spirit til at få tingene til at løbe rundt. En amulet med desværre fire resistance. Det er godt nok ærgerligt. Det låser lidt det hele. Og critical hit chance, som det absolut vigtigste overhovedet. Og increased maximum energy shield. Se hvor meget vi kan få. Starter vi der. Og skulle vi have nogle attributes også? Det får vi brug for, ja. Så lad os prøve at se, hvordan det begynder at se ud. Vi er stadig på den gode side. Og se om der er lige tilfældigvis en her, der har noget fire resistance her. Det er der til 2. 47, 46, 25 crit, 19 all attributes. Spiriten virker ikke i det her billede her. På grund af Ascendancy heroppe, som gør, at vi får Spirit for Body Armor, men det betyder også, at man ikke får Spirit andre steder fra. Det eneste måde, man kan få Spirit andre steder fra, det er igennem Duels, fordi Duels ikke tæller som equipment. Så for eksempel her, hvor jeg har sådan en her, giver 12 Spirit per Notable. Jeg kan se lige nu har jeg 210, nu har jeg 258. Men de koster de hvide øjne, dem her. Nå, tilbage til billedet. Amuletten der, den så faktisk fin ud, så den tror jeg faktisk næsten måske vi tager. Eller lige overveje muligheden. Så nu var der en her også. 2600 mana, 38. Og ikke den, der giver 47. De er indviselsen bedre. 32 krit. Men ingen fire rest, det er så lidt en gambe at tage. Der kan heller ikke komme mere rest på. Der er alt 3 suffixes. Det gør vi nødt til lige at tilføje fire resistance her. Det er godt nok ærgerligt. 26 krit, 38. Det ser ud til, det er den deroppe, der er bedst, faktisk. Det begynder at blive lidt dyrere. Lad os tage den der. Det er jo ikke nok fire res. For søren da. Vi er nødt til at tage den der.
Og se om det er den rigtige mand, der inviterer os. Djørlang. Det kan være, at det faktisk er ham med en ring. Vi bare lige rundt på dem her. Så vi kan se, hvad det var for en ring. Det kan vi ikke. Så. Og det var 2 kaos, vi brugte der. Ups. Ja, den kan bare stå og tykke der. Nå, så er vi også ved at være der gearmæssigt. Det kunne være, at vi lige skulle give den under quality. Det kan jeg se, at den ikke har. Og der vil jeg selvfølgelig bruge defense på, fordi så får jeg mere indie shield. Hvad vi står op på? 4.800. Det er okay, tænker jeg. Og hvordan ser resistance ud? Ja, det er sgu lidt træls med det fire der, men det er jo, hvad det er. Chaos er ligegyldigt, for vi har CI på. Så vi er sådan set mere eller mindre capped. Så må vi lige tænke os bort fra, at der skulle være fire rest på den her. Og så kan vi lige lave sådan en her. Amulet. 2 chaos. Sådan der. Og jeg tror også, fik vi handskerne med. Nej. Sådan der. Hvad gav vi for dem? Det kan jeg så ikke huske. Det var dem der. Vi gav 3 kaos. Og lidt gloves. Så der, godt. Så mangler vi bare lige den ene ring, vi også fandt. Jeg måske komme til at rydde rundt i det her. Og så her. Var det ikke sådan der? Jo, det var det. Og den 2. Hvad gav vi for den? Jeg tror vi gav 5 kaos. Det er sådan set lige meget, hvad det er for en ring. Det eneste, der er vigtigt, det er, at den ene er en onset ring. Yes. Så tror jeg også, vi er ved at være der equipment-mæssigt. Vi kan få det her på, fordi vi har nok attributes. I hvert fald rigeligt med en selvlans, må man sige. Så kunne vi lige opgradere de her 2 ringe her med fire. Fordi det er den damage, der er højst. Og lightning catalyst er sindssygt dyre. Fire, der får du 25, tror jeg det er for en exalted. Godt, så vi skulle være der. Mangler vi lidt herinde nu. Det tror jeg lige, vi venter lidt med. Så kan vi begynde at kigge på nogle af skillsene. Lige nu bruger vi en hel masse spirit.
En eller anden årsag. Har det forkerte våben frem? Nej, det er så bedre ud. Godt. Hail of Thunder. Skal vi have... Ej, Raven Spirit. Det var det, jeg tager. Ja. Yes, Hail of Thunder. Der skal ikke Concentrate effekt i. Sådan der. Så her er vi. Embiter. Glaciation. Cold Infusion. Ambush. Grunden til, at vi bruger Hail of Thunder, og ikke... Man kan godt sige, når det er et ice-spil, det her primært. Det bruger selvfølgelig flere slags damage-typer, også Fire og Lightning. Men hvorfor bruger man ikke Hail of Ice i stedet for? Og det er simpelthen fordi, at fordelen ved at bruge Hail of Thunder, det er, at den electrocuter dem, eller chokker dem, og shock enemies tager 25% mere skade. Så det er simpelthen derfor, man bruger den. Og vi vil gerne have noget ambush. Ambush, det er egentlig bare, så den skader eller kritter oftere mod enemies, der er full life. Og så mangler vi Ice Bite, den sidder der. Og den gør, når Hail of Thunder dræber finisher et mob, så får man 35% ekstra cold damage. Godt. Og hvad skulle vi så måske tage efter? Hvad så her? Lad os tage alle de her support eller spirit nogen her. Kan vi lige sådan her. Godt. For at man kan lave hvad det hedder, de her skeletter her, for eksempel nu, hvis man fighter en eller anden boss, og der er ikke nogen det var mine skeletter her. Hvad er spirit på lige nu? Det er fordi de her, de skal lige sættes til weapon set 1. Sådan der. Jo flere skeletter man har, jo mere der at gøre med. Det handler om, det er egentlig bare at få lavet de her power charges. Hvis man står på vej ind til en boss, og der ikke er nogen monster, man kan dræbe, så man får genereret de her power charges. Så det er derfor, man skal have den her sacrifice skill. Og den skal være på weapon set 2. Medvigtigt. Og alle de andre her, dem sætter I bare på weapon set 1. Og de er aktive nu. Og det er simpelthen for at spirit løbe rundt, for der er ingen grund til at løbe rundt og bruge 60 spirit på, at når man har det her scepter frem, at man skal gøre det her. Det spiller spirit. Så det er simpelthen lige for at optimere det. Vi kan starte med den her. Mana Remnants. Den gør, at du får... Hver gang du dræber et monster, eller kritter på et monster, så kommer der sådan en boble. De er meget svære at se. Men de giver simpelthen 200 et eller andet. 231 mana per stykke, der man træder ind i. Så de hjælper utrolig meget i et billede, hvor man gerne vil have meget, meget høje levels på sine skills. Blandt andet Flicker og Ice Strike. Primært Flicker. Og der har jeg Dissipate i, som gør, at de er endnu stærkere, men forsvinder efter kort tid. Men som sagt, man lægger ikke rigtig mærke til, at man løber bare ind i dem tilfældigt. Så den er super god. Den gør, at den giver næsten 300 i stedet for. Cast on Crit. Cast on Freeze. Voltaic Mark. Det er simpelthen for at shock enemiesen og mark dem. Og det gør også, at den trigger Hail of Thunder, fordi vi ikke normalvis gøre uden den her. Fordi vi ikke laver nok lightning damage med Ice Strike for eksempel. Nu bruger jeg Ice Strike. Man kunne også bruge Stormwave i stedet for. Det er whatever man er til. Reach. Større effekt. Piercing Current. Ja, det er så bare sådan, den virker stærkere. Og Magnified effekt. Igen. Større effekt på spredning af det. Og Energy Retention for at den her Cast on Freeze, den prokker oftere. Og i Cast on Crit. Snipers Mark. Den er helt vanvittig. Den gør, så monsterne tager 68 plus 15, 6, 7, nogen og 83%. At man har 83% mere critical damage bonus mod dem. Så det er helt vanvittigt. Specielt mod bosser. Profane Ritual. Det er den, jeg har som skill lidt længere op her. Det er den, man kan bruge på sine egne minions, eller på de monster, man har dræbt rundt omkring i mappet. Og de gør simpelthen, at man får power charges. Og det er power charge, så det man skal bruge for at bruge flikkeren, og for at bruge charge staff, som der kommer til. Flyg. Ja, det skulle bare sådan lidt RNG smide ind. Den gør sådan, at de er
at du recover noget af det, du bruger. Den øverste har man ikke rigtig så meget brug af, for der er ikke rigtig noget damage i det her. Det her curse damage, eller chaos damage, der laver det altså lidt, så det er ligegyldigt. Men det her, det er nice nok. Man lige vil fonde noget af det, man bruger en gang imellem. Og det gør også, at den fungerer hurtigere. Og increased energy. Og hvad skal vi smide i den sidste? Yes. Der skal vi have noget, der hedder Intense Augury. Jeg sidder lige og kigger efter mit eget billede op på den anden skærm, for jeg kan sørge mig ikke huske det alle sammen. Sådan der. Den gør, at når jeg laver den her, så gør den det der, og så får jeg power chargen. Men I kan se her, 25 less skill effect duration. Det vil sige, hele den proces, det går meget hurtigere, så man skal ikke stå og vente. Altså, så kan man godt tage flere gange, men det er lidt irriterende, og det gider man ikke. Man bare gerne dø ud af. Sacrifice, som sagt, uden den her, så kan I se, jeg kan ikke sacrifice mine minions. Når jeg den er på, så kan jeg sacrifice den. Det er derfor, man skal have den. Og igen, weapon slot 2. Meget vigtigt. Og Charge Staff, den giver en god boost til ens damage, hvor den adder lightning damage. Og lightning damage, det vil man gerne have med i billedet, simpelthen for at bedre at shock enemies. Shock enemies tager mere skade. Og innovate, når man så dræber nogen, lidt som Ice Bite, du får ekstra lightning damage. Curling Strike, det er sådan set bare sådan en, der gør, at når monsterne er nede på en vis procentdel af liv, så one-shot du dem automatisk. Og alt efter hvilken type der, om det er unique, eller normal, eller magic, eller rare, så har de den grænse, for eksempel 10-15-20% liv. Jeg mener, almindelig mobs, så kan de faktisk have 20% liv tilbage, så du bare rammer dem en gang, selvom du laver et ikke-crit og ikke rammer dem så godt, så dør de lige meget hvad. Lige meget, hvor meget du skader på. Conduction, mere chok. Blind, ja, det er simpelthen bare for, at de har mindre chance for at ramme dig, så hvis nu kommer en stor flok monster, man ikke får dræbt dem, men de alle sammen bliver blinded, så sandsynligheden for, at de misser på dig, den er ret stor. Eller 20%, men det er også en god chat. Og persistence, det er simpelthen bare så den virker i længere tid. Vi kan prøve at se her. Har jeg ikke sacrifice på? Nej, ikke. Sådan der. Sådan der. Yes. Godt. Prøv at se her. Har jeg 4. Sådan er på. Virker den i 50 sekunder. Så ikke er den her på. Fik jeg så lige lavet lidt for mange. Okay, den virker simpelthen lige lang tid. Er den simpelthen bugged? Ja, det var da nice at finde ud af. Det kan selvfølgelig være det, fordi jeg forlænger den. Anyways, den burde virke. Det er den godt nok for det sidste del. Den burde virke nu. Og det skulle simpelthen bare gøre, at de var i længere tid. Infernal Cry bruges mod alle bosser. Ikke rare. Det er ikke nødvendigt. Den måde det virker på. Så vi ser, at vi skal ind til en boss. Først så får man sin charge staff op. Gør vi sådan der. Så får man sin power charges op, så man har sit maximum power charges, hvad det så end er. Jo flere, jo bedre. Når man så skal ind til bossen, så lad os sige, at en bandit hernede, det er bossen. Det man så gør, det er, at man løber hen til ham, trykker på den 2 gange, tager afstand til ham, og flikker hen imod ham, og one-shotter ham. Det er sådan set det, den bruges til. Intet andet. Det den gør, det er, at den gainer en helvedes masse ekstra damage, som fire. Og Premium Edition, det gør simpelthen bare, at det attack, man laver efterfølgende, det skader mere. En Rage Warcry, det er faktisk noget, jeg faktisk har misset lidt. Nu er vi godt nok tvunget til at have fire dem her, men det man helst gerne vil have, det er den her. Gain 1 Rage som er lige hit. Fordi så kan du på de lidt sværere og tungere bosser, så kan man gå hen i starten, inden man smider sit Infernal Warcry og flikker på dem. Vi går hen og slår på dem nogle gange, indtil man har 10 eller 15 rage, og så bruger sit Infernal Warcry. Fordi det gør simpelthen, at den skader 30% multiplikativ damage. Det vil sige, hvis du skader 1000, så skader den 1300 i stedet for. Fordi den ganger med 1,3. Den her, jamen det er simpelthen bare som I så, det der med, at jeg kunne stå og kaste den 2 gange. Det er bare det. Ja, det er rigtigt. Og når du går hen til dem, og så trigger den af, så skal man helst have den og raise på forhånd.
Men den gør også, når man så gør det her, så får man noget ekstra rage oven i det rage. Og rage, det er også multiplicative damage. Jo mere rage, så mere skader man. Profane Ritual, Profusion. Profusion, det er en skill, der gør, når jeg laver de her, så er der en sandsynlighed for, at jeg får 2 charges i stedet for 1. Fast forward, igen, så er det den her, den fungerer hurtigere, så man ikke står ved så lang tid på, at den gør det her, ligesom i Erupt dem op. Arcane Temple, ja, for man kan kaste den hurtigere, for sådan. Prøv at se, hvor langsomt jeg kaster den nu. Kontra. Så det must have. Flicker-striking her. Igen, det der er vigtigt i Flicker, det er simpelthen, det er så høj level som overhovedet muligt. Så her der er plus 2 levels. I den perfekte verden, der er man plus. Jeg tror, jeg har set nogen med op i den 33-34 faktisk. Så de må være plus 14. Så, men igen, det koster. Nu starter vi herfra. Lad os lige prøve at se, om jeg er enig i de ting, jeg har ledet i. Close Combat. Ja, man er altid tæt på dem. 25% multiplicative damage. Pinpoint Critical. Igen, crit-chancen skal være på 100%. Alt under duer ikke. På nogen måde. Der er nogen, der bruger en support skill, der hedder Excise, som gør, at du ikke har mindre critical damage bonus. Og det er sådan lidt en smagsag, fordi det, den også gør, det er, at nu siger jeg går hen til nogen og flikker, og de så interrupter det lidt eller andet, så går der 8 sekunder, før jeg kan bruge skillen igen. Det kan godt være lidt irriterende. Så det er sådan lidt en føler, hvad man lige er til. Til at starte med vil jeg sige, der skal man nok køre med den her, når man bliver lidt dygtig til at finde ud af, okay, hvor kan jeg kaste den fra, hvor kan jeg undgå at blive interrupted, og så man ikke halvdelen af tiden faktisk misser sin flikker, og skal stå og vente 8 sekunder på at flikke, og så står man måske i en situation, hvor du bare bliver smadret. Perpetual Charge, vanvittigt vigtigt også. Den gør simpelthen, fordi, hvis vi læser på flikker-striken, teleports og strike 2 additional times per power charge, så man kan ikke generere power charges, imens man bruger den. Og det vil sige, når vi så har 5 power charges, så kan vi hoppe 10 gange. Men med quality på, er der 20% chance for, at den ikke gør det. Og med den der, så er der så 35% ekstra, så der er 55% chance. Lad os prøve at se her. Og faktisk er det står et eller andet sted. Der er chance to not remove charges 55%. Og det betyder simpelthen, at man kan risikere, men man kommer ud for, at den faktisk hopper 30 gange eller 20 gange i stedet for. Fordi den bliver ved, fordi den ikke fjerner dem. Det kan være irriterende at køre med. Så det er sådan lidt en joker, hvad man lige er til. Mod boss er den rigtig god, fordi så vil den tit blive ved med at hoppe frem og tilbage og blive ved med at angribe. Ude i mapping, der kan det godt være lidt irriterende nogle gange, hvis du flyver fra den ene side, og så hele vejen ned til den anden ende, skal bruge 10 minutter på at komme tilbage igen. Fordi der simpelthen er så langt, og man gerne vil samle noget af looten op. Så det er sådan lidt en... Ja, det er sådan noget, man lige skal prøve sig lidt frem med. Ambrosia. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det er the goated shit. Den er sindssygt god, giver sindssygt meget damage, og noget, der er vigtigt, når man bruger Ambrosia, som jeg ikke har her, det er, at du har rigtig, rigtig mange charges. Fordi det, den gør, det er, at den consumer 20% af sine charges. Og den her har kun den helt standard 75. Hvis den nu havde 100, så vil den consume flere charges, og man gainer 3% ekstra damage per charge, man har. Den er sindssygt god, og jeg har ikke rigtig lige fundet noget godt erstatning for det endnu. Jeg har ikke haft testet det så meget herovre på Invoker-monken. Jeg er lige kommet fra Akolat og Shaula. Og Ice Strike. Unbreakable. Virkelig, virkelig, virkelig god. Den gør simpelthen, når du løber rundt og smadrer mobs. Hvor man ikke lige er udødelig, som man er i Flicker-striken, for der kan de ramme dig. Man er alt for hurtig. Det gør simpelthen, at du bare aldrig nogensinde bliver størnet. Næsten. 90% af tiden gør man det ikke, samtidig med, at man også har dem heroppe. Det skulle gerne modvirke en stor del af det. Momentum. Tit når du bruger Ice Strike, så hopper han sådan frem. Og det gør simpelthen, at han skriver 40% mere. Og det virker også på kortere afstand end de 2 meter. Er der nogen, der har fundet ud af, effekten af bare ikke er så stærk. Attack speed. Primal armament. Mere elemental damage. Ja, og det tror jeg sådan set næsten, det var det. Så mangler vi sådan set bare nogle jewels. Og vi har sådan set... Okay, crit-chancer har vi ikke efterhånden. Jeg er på her 63. Hvor meget increased energy shield har vi? Kan vi se det nogle steder? Det kan vi ikke se nogle steder. Så spørgsmålet er, om vi skulle... Ja.
Det er rigtigt. Vi skal have sådan en her. Den hedder den ikke. Den hedder... Vi skal have en unique juvel, der giver os mulighed for at tage de her 3 her. Og den hedder Seal of Oath. Den her, og jeg kan ikke huske, hvad den koster. Den koster 1 kaos. Så den kan vi lige tilføje her. Sådan er Seal of Oath. Sådan. Og det kan vi lige smide ind her. Unique Jewel. En kaos. Sådan der. Nå, men eftersom... Gør vi lige sådan her. Eftersom vi kan se, at vi faktisk har 100% crit chance her, så behøver vi faktisk ikke koncentrere os så meget om det. Kan vi lige smide den her i. Tag de her 3 her. Godt. Så spørgsmålet, hvad vi gerne vil have. Den der, den tror jeg faktisk er lidt dyr. Lad os prøve at se. Det var faktisk ikke så slemt. 15. Enving gider ikke at købe, den koster ikke så lidt. Så jeg altså bare for mit eget deployment her. Sådan der. Og det er simpelthen til amuletten. Fordi det der, det er helt vanvittigt. 40% mere elemental damage. Lige snart vi har kridtet på nogen. Og critical chance. Der er også nogen, der er begyndt at køre med... Hvis jeg kan finde den hernede. Hvad den hedder. Den der. 50% increased attack damage og stun build. Lidt mindre attack speed, men ja, det er sådan den smag. Så jeg har ikke fået prøvet den så meget endnu. Jeg synes næsten, det flikker der, den der er sgu bedre et eller andet sted. Fordi man går efter elemental damage, fire, cold, lightning. Og så får du crit chancen med. Så man kan sige, det er 10% mindre, men du får så crit chancen med. Og altså man kan sige, flikkerne er 100%, men det er stadig lækkert nok at få den her op. Alright, så mangler vi et par jewels. 1, 2. Måske 3. Og hvad kunne vi ellers lige tage af spændende ting her? Måske nogle flere power charges. Prøv at se, om vi kan tage den her uden at miste. Fordi den er gør, så man mister noget crit chance nemlig. Men hvis vi lavede stadig 100%, så er det jo lige møg. På flikkeren. Det er vi. Det er også meget fint. Skal jeg lige huske at bruge for mange point, kommer jeg lige til at tænke på. 7 point, det har jeg allerede brugt for mange. Nu fjerner vi lige igen. Den er 10 point. Og level er 95, så det er 85. Yes, det var det vi blev enige om. Måske man skulle smide concentrated effect her i. Ja. Godt, så mangler vi sådan set bare at finde nogle jewels. Lad os prøve at se. Jeg ved faktisk ikke, hvor dyre sådan nogle de ligger i, hvis man skal have. Lad os prøve at se her. Kom. Der er jo de her Against the Darkness, som giver gain extra damage, baseret på hvor mange notables de rammer. Det vil sige, når man sætter ind i. Ja. En notable, det er de her størrelser her. Og small passives, det er dem her. Det vil sige, for hver notable, man har taget, som den er inden for dens område, der får man så den effekt. Men jeg tror, de er lidt dyre. Det tror jeg ikke lige, vi kigger på. Men
Det vil være det bedste at tage. Så det vi nok vil gerne vil have, det er noget... Måske noget cover mana on kill. Mana on kill. Der. Og... Energy shield. Critical hit chance. Critical damage bonus. Ja, lad os prøve at se på det. Jeg synes, vi tager 2 af dem. Så bliver det dyrt bare. Hvis også vi tager noget cold damage, bare for at få et eller andet lækker med. Ja, det kunne vi godt. Den der måske. Så skal vi lige have fundet nogle chaos. Og så skal vi have fundet en uden. Og der kunne det være, at vi skulle bare gøre sådan her. Det koster sådan nogle. Holy moly. Gør vi sådan her i stedet for. Increase damage with quarterstaffs. Increase attack damage. Og så kan vi sige critical damage bonus. Den hedder for attacks, når det er over på de grønne jewels. Så lad os se her, hvad vi kan finde. Vi prøver at sige lidt højere tal her. Fire res. Det kunne da være lidt lækkert lige for dækket det faktisk. Man vil sælge den. Lad os se, hvem er det, der svarer? Det er ham der. Holy shit, han har mange minions. Så, og hvad fanden var det, han skulle have? Han skulle have 20 solid. Ej, hvor er det lækkert. Det var sgu lidt heldigt med det der fire rest der. Burde vi sådan være kat, der er vi også. Vi fik aldrig fat i... den jewel med mana on kill. Den svarede ikke. Skal vi lige prøve at se, om vi kan rykke lidt til ham her. Det var den ikke meget for. Så må vi finde en ny her. Find søgningen frem igen. Sådan der.
Den er faktisk god, den der. Jeg håber ikke, det er den samme person. Chance to shock, det er også godt. Magnitude of shock er endnu bedre, men yes, det var sgu gevinst. Og vi havde vores 3 kaos et eller andet sted, yes. Ja. Han er en trials. Så. Vi så en bandit. Den kan komme derned. Der var næsten 5.000 initial. Det er sgu okay. Nå, jamen jeg tror faktisk også, vi er ved at være der mere eller mindre. Prøv at se, om det overhovedet kan noget. Det er ikke engang sikkert. Der er noget, vi gider at køre her et eller andet sted. Det jeg så plejer at gøre, når jeg kommer ind, det er at starte lige med at få lavet min charge staff her. Sådan der. Og så laver jeg power charges her til monsterne. Det ser ud til, at det fungerer okay. Jeg tror, jeg mapper det her. Det er sådan 80'er. Okay, så det er faktisk det, der svarer til Tier 16 map. Og der kan man så også, når man løber rundt her i mappet, man kan se, at det ligger de der corpses der. De markerer sådan op som grøn. Dem kan man consume. Og så får man sin power charge. Så nu har vi chargen igen. Og vi har faktisk glemt en vigtig ting. Man kan også bruge den her, så ens livsflasker, de virker på ens indie shields. Det kan godt være en god idé at gøre. For man har ikke rigtig nogen måde at recover ens indie shield på. Og så crasher mit spil. Hvor det typisk. Nå, jamen det tror jeg egentlig også, det var det. Det var egentlig bare for at prøve at showcase, at Flickr godt kan gøre på et, min optik, ret billigt setup. Jeg smider, hvor smider det her? Jeg smider det på Mobilytic med alle trade links. Og så smider jeg også link til videoen ind. God fornøjelse med det, til dem af jer, der får lyst til at prøve det.